Velkommen til Er der nogen live, direkte fra Vendelbohus i den gamle by Hjørring oppe i Vendsyssel. I aften, der skal vi, den fredag den 13., skal vi undersøge, om det spøger her på Vendelbohus. Men inden vi går i gang, så vil jeg, altså jeg har kravlet helt op i toppen under scenen. Jeg er en 10-15 meter op over den gamle scene. Og her vil jeg udfordre skæbnen. Fordi fredag den 13., det er en ulykkesdag. Det er en dag, der er forbundet historisk og i moderne popkultur med ulykke og uheld. Og herop under scenen, eller op under loftet hedder det, der ligger der en blomst, som er forbundet med en masse overtro. I kan se den her. Og det siges, at det er forbudt at røre på den eller flytte på den, fordi det vil bringe uheld. Så det betyder jo, det er vi jo nødt til her fredag den 13., inden vi går i gang. Så jeg håber, I alle sammen derude hjemme i stuerne har fået masser af slik i slikskålene, chips og sodavand, fordi lige om et øjeblik, så starter det hele. Og jeg starter med at tage fat i den forbudte blomst. Ej, jeg synes, det er uhyggeligt, det her. Og løfter den og flytter den en lille smule. Sådan. Så er vi i gang til det store show. Til at se, hvad der gemmer sig i mørket her på Vendelbohus. Så jeg håber, at vi får en rigtig djævelsk god aften nu. Hold på hat og briller. Det starter nu. Tilbage til studiet, ned til Trine og Kasper, så vi kan komme i gang. Så skal vi også sige god aften fra os hernede. Ja, rigtig, Trine. Rigtig hjertelig velkommen til fredag den 13. Ja. Jeg kan faktisk sige allerede, jeg har hjertebanken allerede. Ja, men det er også, fordi det er lidt spændende, det hele. Og, ja. Det er jo en særlig aften for os især. Fordi for det første, så er det sæsonstart for kun anden sæson, vi er med. Mm. Og så er vi jo her på Vendelbohus. Mm. Og det er jo teater. Det er teater. Vi er jo begge to skuespillere. Ja. Og jeg kan sige, at jeg har været her før, men mest på scenen. Altså. Og det har jeg også. Jeg har også optrådt her før med jer. Og det har været langt mere hyggeligt, end det, vi skal i aften, tror jeg. Ja. Nu bliver det jo hyggeligt. Og der er jo noget særligt ved teatre og skuespillere, når det kommer til sådan noget her med det overnaturlige. Og det er, fordi vi bevæger os i en verden blandt skuespillere. De er sindssygt overtroiske. Ja. Der er et hav af regler for, hvordan og hvorledes man må være på et teater. Hvad man må gøre, hvad man ikke må gøre. Og så noget, det kommer vi frem til senere. Ja, og det er også her på Vendelbohus, at der faktisk i 1957, der brændte rigtig, rigtig en stor del, altså Hotel Nord, Hotel Dynord hed det, brændte, og der omkom desværre en ung pige, som hed Rita, som vi skal prøve, som vi kan få kontakt med i aften. Og kontakten, den skal I være med til at skabe sammen med os, selvfølgelig. Det er jo nemlig sådan, at I kan være med live. Det er derfor, vi er live. I kan sende spørgsmål til os. Og jeg tror faktisk, vi kan nå lige sådan et par spørgsmål fra nogle af seerne til at starte med her, inden vi sådan for alvor kaster os ud i det hele. Trine, har du nogle spørgsmål klar? Og det er altså ikke, fordi vi sidder i sms'er her. Vi får spørgsmålene ind her. Ja. Der er blandt andet en fra Mette Stephanie, som skriver her, har I oplevet at blive hævet i? Og hvad er det mest nøjeren, I har været ude for? Ja. Altså, har du oplevet det, Kasper? Ja, vi kommer lidt ind til det. Det var faktisk et godt spørgsmål, så kan jeg jo allerede tease for, at der kommer et afsnit i den her sæson, hvor jeg faktisk prøver at blive først meget, meget svimmel, og dernæst ikke kunne stå, hvor jeg virkelig føler, at der bliver ikke hævet i mig, men skubbet til mig. Mm. Det var i hvert fald nøjeren at blive i sproget. Jeg synes, noget af det mest nøjeren, jeg har oplevet, det er, når hver gang vi får noget ind på SL-kameraet, fordi så er der jo simpelthen totalt klare beviser for, så er der noget, fordi den viser kun varme og menneskelige aktivitet. Aktivitet, ja. Eller bevægelser, eller der ikke skal være der. Ja, lige præcis, ja. Præcis. Så, og det har vi oplevet et par gange, og det kommer vi også til i den nye sæson. Ja. Så er der en, som skriver her, eller det er der faktisk rigtig, rigtig mange, der spørger om vi kommer rundt flere steder i landet, altså udover Nordjylland. Ja. Og TV2 Nord er jo i Nordjylland, så derfor er vi jo men mest vi vil vildt gerne. Ja. Og man skal aldrig sige aldrig. Det kan jo være, at det sker på et eller andet tidspunkt. You never know. Det kan man aldrig vide. Nakita skriver her, har nogen af jer på et tidspunkt set et spøgelse på den måde? Hej Mikkel! Hej Mikkel! På den måde, hvor I føler, I kan gå hen og give håndtryk.
Nej. Har du det, Mikkel? Jeg har været på Børnum Kloster, har jeg prøvet, at der står sådan en hvid tåge foran mig, som jeg kunne stikke hånden i og mærke var kold. Men der var også ikke nogen, der gav mig hånden. Nå, det var der ikke. Nej, det var der ikke. Men jeg har oplevet, at der stod noget, som var meget tydeligt, men det er jo ikke en skikkelse på den måde. Nej. Sådan en full body aberration. Nej. Vi har set skygger, der bevæger sig, og vi har set energier og kulde. Rigtig meget kulde. Rigtig meget lugt, synes jeg, hvis der er et eller andet. Ikke? Så har jeg også set i den sæson, vi kommer til, nærmest sådan ud af øjenkrogen, at nærmest der går en person. Men det må man vente og se på, hvad sæsonen den byder på. Der er ret mange nye fede ting i den her sæson. Ja. I hvert fald for os, vi ikke har prøvet før. Der er en her, der skriver, hvorfor tror jeg, at lyden på spiritboxen kan være lidt utydelig? Jamen, det er jo noget med, at den sender på en særlig kanal. Er det, altså, den sender over mange kanaler. Ja. Det er simpelthen derfor, det hele ideen med sådan en spiritbox, eller ghostbox, eller hvad man kalder dem, det er den. Hvis I tænker, at hvis I forestiller jer, at I sidder med en gammel radio og tuner den og drejer hen på den næste kanal, så gør I det bare sindssygt hurtigt over alt muligt. Så siger den, for hver gang den siger sådan en, så er det en FM-kanal, den ligesom rammer, og så kan man jo selv regne ud, når det siger, så er det jo ligesom mange, og så kan man jo sige, at dem, der er hensidige, der forsøger at tale igennem det her apparat, de skal jo tale langt. De skal igennem den fra de dødes rige til de levendes rige. Ja, og ideen er jo, hvis du skifter mellem 100 kanaler på 2 sekunder, så skal du være mere end heldig for at ramme, at hver kanal har en person med den samme stemme, der siger en hel sætning, der kan passe til det. Så det er simpelthen hele ideen med dem. Jeg håber, det giver mening. Amen. Nå. Det håber vi. Jeg hopper i... jeg skal på min første. Yeah. Jeg har åbningshånden i aften. Yes. Og jeg har jo teaset for det lidt tidligere, fordi det her, det handler rigtig meget om at åbne ballet. Ja. Jeg håber, jeg kommer til at åbne ballet for jer to og jeres hånds. Ej, lad mig sige, jeg har åbnet ballet en lille smule. Har du det, Emil? Ja, det har jeg. Jeg har været op og trykke på nogle knapper, kan man måske sige, for at der gerne skulle ske noget her i dag. Hvad har du gjort? Jeg har flyttet på den forbudte blomst. Nej. Jo, det har jeg. Det gør man bare ikke. Ved man bare. Ja. Det gør man ikke. Det er forbudt her på Vennelbohus, men der skal ske noget. Så du tror simpelthen, at nu har du sat det i gang, eller det ved du måske, du har. Og jeg er lidt svedt lige nu, fordi at, det var virkelig uhyggeligt at stå 10-15 meter op under den gamle scene og kan kigge ned og så se at under brædderne, der er så huller imellem brædderne deroppe. Ja, altså og se hvor langt der er ned og så udfordrer fredag den 13. skæbnen med at hvad skal man sige, det er en uheldsdag. Mm. Jeg flytter på en blomst som skal give uheld hvis man gør det. Hvis jeg falder ned derfra, så dør jeg. Ikke også, ikke? Men jeg lever. Man kan godt mærke at godt. Vi går over til Kasper. Ja. Nu bevæger jeg mig ud på min hånd, og jeg skal i, som jeg startede med at fortælle jer, det kommer til at handle om for mig, det er det her med, at det er jo, der er så meget overtro på teater blandt skuespillere, så der er nogle helt klare ting, man må og man ikke må. Og jeg har tænkt mig i dag at bryde nogle af de regler, eller jeg vil lige fortælle jer om nogle af reglerne, og så vil jeg faktisk fortælle jer, at vi kommer til at bryde den største regel, der overhovedet er på et teater. Og den fortæller jeg om lige om lidt. Man må for eksempel ikke slå en paraply op inde på en scene. Man må ikke have sit eget tøj på inde på en scene. Man må ikke fløjte på en scene. Det er der en helt særlig grund til. Det var fordi, hvis man fløjter på en scene i gamle dage, der havde dem, der var scenemestre, det var folk, der arbejdede på skibe. Så hvis man fløjtede, så troede de skulle trække et ræb. Og så kunne det være, at du fik en eller anden kulis i hovedet eller sådan noget. Det, jeg gør nu, det er, at jeg bevæger mig op her på skuespillergarderoben, hvor skuespillerne har siddet igennem tiden. Og herop, der vil jeg starte med at spørge, er der nogen? Er der skuespillere herinde, som kender til de her regler om, hvad man må og hvad man ikke må? Så skal jeg fortælle jer, at jeg har tænkt mig i aften at bryde den største regel overhovedet på et teater.
Jeg tror godt, I ved, hvad jeg taler om. Jeg taler om, at jeg har lyst til at tale om et helt særligt teaterstykke, som man ikke må nævne navnet på. Og man må slet ikke begynde at spille scener fra det teaterstykke, hvis ikke man spiller hele teaterstykket. Hvis der er nogen herinde nu, som synes, at jeg ikke skal gøre det, så giv et tegn. Hvis der er nogen herinde, som godt ved, hvad jeg taler om lige nu, så giv jeg til kende. Der er et spejl her, og nogle af jer vil vide, at der er mange, der mener, at et spejl, det er sådan ligesom et vej til, det er en portal. Så nu gør jeg det, jeg stiller mig her foran spejlet og filmer det. Og så skal I se og holde rigtig godt øje med derhjemme, om der sker noget i spejlet, om der sker noget bag mig. Det lys, I så derude bagved, det var en bil, der kørte forbi. Kære skuespillere, nu vil jeg også afsløre for seerne, hvad det er, jeg har tænkt mig at gøre i aften. Jeg har nemlig tænkt mig ikke alene at nævne navnet på stykket, jeg har også tænkt mig at lave et uddrag fra stykket. Det er selvfølgelig stykket Macbeth af Shakespeare. Over 400 år gammelt. Og grunden til, at man ikke må snakke om det stykke, det er, fordi det bringer uheld. Og alene bringer det ikke bare uheld. Der er dokumenteret op igennem historien, at skuespillere er døde på underlige og mærkelige måder, efter at have sagt Macbeth højt og spillet det. Er der nogen herinde, der mener, at jeg skal lade være med det? Macbeth. Stykket Macbeth. Stykket er 400 år gammelt, og allerede da det blev uropført, der døde den skuespiller, der skulle spille Macbeth. Så selveste William Shakespeare var nødt til at træde ind i rollen. Og stykket, det handler om mordet på en konge, men det handler også om overtro, om hekse, om sort... Fuck. Døren herovre gav sig. Jeg sværger, den gav sig. Er der nogen? Fuck. Hvis der er nogen her, der ikke synes, at jeg skal lave noget for Macbeth, så sig det nu. Lyset tændt ud på badeværelset. Jeg håber, I kan se det. Lyset tændt ud på badeværelset. I kan se det gennem sprækken her. Det var slukket før. Ja? Der fløj en tydelig orb forbi dig omkring den dør, du står og filmer på lige. Men kunne I se, at ly... kunne I se, at lyset blev tændt derude? Vil du gentage det? Vi kunne ikke høre dig. Da jeg gik hen mod døren, hvor det gav en lyd fra, der tændte lyset derude. Okay, det er crazy. Og samtidig med, så kan vi altså se en orb, der fløj hen imod dig på billedet. Okay, tak. Modtaget. Jeg går på scenen nu. Nå, venner. Jeg er faktisk nødt til at sige til jer, at selvom jeg også er lidt overtroisk, så har jeg altid synes det der med Macbeth og regler på et teater, det var lidt fjollet. Og der slukkede lyset derude. Fuck mig, lyset.
Der tændte igen. Kan I se det? Er der nogen? Sluk lyset igen, hvis der er nogen. Åh, jeg har bare myrepatter over hele kroppen lige nu, skal jeg lige hilse at sige. Er der nogen? Okay. Jeg gider ikke mere det der. Nu går jeg ned på scenen. Nu går jeg ind på en scene og laver noget af monologen fra Macbeth. Macbeth, I hørte det godt alle sammen. Jeg ved godt, det er forbudt, men nu gør jeg det. Jeg tror faktisk, jeg gør det her. Herovre kan man ringe ind til forestilling. Så det gør jeg lige. Nu starter forestillingen. Og så har jeg gjort den klar her. Jeg har en rimpot herinde et sted der. Jeg kan ikke se en skid. Der. Skal de finde ud af. Åh, kom nu. Sidste chance. Hvis ikke jeg skal lave noget for Macbeth nu, så giv et tegn. Den lille lysende ting der, den kan I røre ved, hvis I synes, jeg skal stoppe med at lave noget fra Macbeth. Hæs er den ravn, hvis skrig forkynder Duncans dødvigende indtog under murens tænder. Så kom da nu, I ånder, som lurer på menneskers tanker. Borttag i mig mit køn. Og opfyld mig med bredfuldt mål fra top til tå. Med videls grusomhed gør blodet tykt og tilstænk hver en vej og adgang for samvittighedens røst. Så selv naturens anger ikke skal hjemsøge mig og rokke ved mit forsæt. Og mit forsæt i aften, Vennelbohus, det er at vække den her gamle sal. Der var lyd derovre. Der var sådan en dunk. Så nu går det igen. Ja. Ja. Skal de prøve at huske at fløjte? Åh ja, god idé. Så har du 5 minutter tilbage som hånd.
Macbeth! Der var den igen. Jesus Christ, det var dunk. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Men der kommer sådan nogle dunk bag mig. Sådan nogle... Ikke fodtrin, men mere sådan... Dunk. Macbeth! Jeg ved ikke, om I kan høre det, men de her dunk bag mig, de bliver bare sådan, der kommer flere og flere af dem bag mig. Altså nærmest, du ved, som om det hele, det bare er ved at vågne en lille smule herinde. Okay, fodtrin. Fodtrin. Nu er der straight up fodtrin. Er her nogen? Oh. Nogen, der ikke synes, jeg skal være her? Rita? Er du her? Rita? Er du... Oh, for fuck's sake! For fuck's sake! Oh, oh, fuck mig! Der var en skyg, der gik lige... Se, fløj lige forbi mig sådan her. Det har kraftet mig aldrig prøvet før. Og dunk igen. Der var den igen. Hele tiden. Dunk. Dunk. Okay. Åh, det var så ubehageligt, og det var også... der var ikke noget, der så garanteret ikke en skid, selvfølgelig. Så må man lige strøg forbi mig. Okay, Vennelbohus, jeg har åbnet ballet. Nu må I tage godt af Trine og Mikkel, indtil vi ses igen. Jeg kommer tilbage senere. Super godt. Hvad skete der der? Jeg aner simpelthen ikke. Altså, det var virkelig svært for mig at lige finde ud af, hvad der skete, men jeg har sjældent set ham reagere så stærkt. Ja, ja, han blev enormt bange. Jeg ved ikke, om der var noget med en skygge eller et eller andet. Men vi skal lige sige, grund til, at det er så tåget, det er rigtig mange, der spørger om. Ja. Det er simpelthen fordi, at vi har afprøvet noget røg, som vi skal bruge i en fælles mission senere. Ja. Og det ligger altså som sådan en tågebanke. Sådan er det. Og det er der, men det... Det kommer til at blive godt senere. Det lover vi. Ja. Og det betyder ikke noget i forhold til hånden, at der er lidt tåget derinde. Vi er rigtig mange, der er med til hånden, nemlig fordi jer derhjemme, I kan også deltage. I kan gå på Er der nogens Facebook-side og se med live derigennem. Og så kan man faktisk kommentere. Mm. Og de kommentarer, de bliver sendt videre ind til os. Så hvis man ser noget på hånden, som vi ikke ser, så er det med at skrive ind til os. Så vi kan...
sende beskeden videre ud til den, der på hånd, og så kan vi bruge jeres kommentar aktivt. Og nu er jeg nødt til at høre, hvad fanden skete der? Jamen, når I kommer der ind, så kan I høre, der er sådan nogle, der kommer en gang imellem sådan nogle dunk, dunk. Og det var jeg fokuseret på over i, det har været over i Kongeside, som det hedder på et teater. Ja. Og lige pludselig, så har jeg bare den, altså der er jo sort, der er bælmørkt derinde, men lige pludselig, så er der bare den der sortere, en sort, der siger, sådan lige ved siden af. Jeg blev så skide forskrækket. Åh, det er fedt. Så jeg tror mere, jeg blev forskrækket, end jeg nåede at se noget, men der var bare sådan en, at det var bare, ja, det der, whoosh. Og det er jo en af de ting, de oplever her. Ja, okay, det er vildt. Det gik eddermame stærkt. Nå. Altså, det var bare sådan, og du følte simpelthen, at det var ubehageligt, eller? Jeg blev simpelthen så forskrækket, og jeg nåede, kender det, man når at tænke tusind ting, og noget sådan ting, flagermus. Mm. Altså, det er der, for det har vi jo prøvet også, der kommer senere på en hånd, hvis det er den her sæson. Ja. Men det har sgu ikke prøvet. Det var sindssygt. Det var sådan, lige forbi, altså, vildt hurtigt. Og så var der noget på badeværelset. Hvad var det? Ja. Døren er lukket. Ja. Vi er enige om, at bare ligesom så seerne også er med, at der bliver slukket for alle sensorer derude, så vi ikke går og tænder lys, når vi går rundt på hånden. Ja. Ikke også? Jo man har, vi har hævet sikringer ud faktisk også. Ja, men døren, den er jo, der er jo sådan en lille åbning på døren, ikke? Jo. Og lige pludselig bare klik, så er lyset på derude. Og det andet toilet gør det ikke. Klik, så er lyset bare tændt. Og så bliver det slukket. Og så går I igennem på walk-in, og jeg snakker med jer, siger bare klik, så tænder bliver det tændt igen. Og jeg havde lige sagt, hvis der er nogen, der ikke synes, jeg skal lave noget for Macbeth. Så jeg tror, du har flyttet på blomster, og jeg har råbt Macbeth, der er... Og det er fredag den 13. Og der er fredag den 13, der er eddermemmelagt i kakkelovnen til en ordentlig omgang. Så Altså, det starter jo rigtig godt, det her. Ja. Og spørgsmålet er, om vi ikke bare skal... Jamen, der er faktisk nogle flere spørgsmål her. Nå, okay. Ja, fra en, der hedder Clara, som siger, at skyggen var hvid, var den ikke det, Kasper? For mig virkede den sort. Jamen, jeg synes nemlig også, at jeg så noget, en hvid halløj-ting, der står på scenen deroppe. Og det er det, jeg reagerer på. Jeg siger nemlig, der er som om jeg så et eller andet. Ja. Så det er jeg spændt på at se bagefter. Hvad fanden det var? Men der var sådan en helt klar følelse af, at selvom der er stille derinde, og så kommer der de her dunk. Ja. Men den der følelse af, at der er en intensitet, der stiger derinde, som jeg ligesom gik igennem den der monolog fra Macbeth, ikke også? Og jeg nævnte Macbeth, og jeg piftede, og jeg fløjtede. Du gjorde alt det, man ikke må. Jeg gjorde alt det, jeg ikke må. Jeg manglede bare... Jo, jeg havde mit eget tøj på. Det må man godt. Man må ikke have det på, når man spiller en scene, vel? Nej, men, det er faktisk en af de ting, man må. Det må man heller ikke. Lige det sidste spørgsmål, vi kan nå, inden jeg skal på mission, det er, hvem er den største kylling af jer tre? Og ved I hvad, den tror jeg faktisk, jeg overlader til jer. så går jeg. Så kan vi sidde. Ja. Trine er gået, så må det jo være Trine. Nej. Jamen, det er faktisk et svært spørgsmål, fordi det er sgu forskelligt, hvad man reagerer på. Ja. Men jeg synes, du har reageret lidt voldsomt på et særligt tidspunkt på en hånd. For den her sæson. Nå, den her sæson, der kommer nu. Ja, der synes jeg faktisk. Der er jeg nede og bide i, der er helt nede og bide i græsset, og jeg er meget, meget spændt på at se det sammen med seerne, fordi at det er en af dem, hvor jeg tænkte, der skete ikke noget, men jeg var... Der skete noget med dig. Ja, der skete noget med mig. Jeg var trykket helt flad, og det var selvfølgelig også, du var bare en stor del af æren for det, fordi jeg der har set det før, I ved jo godt, at noget af det der med at lukke folk inde nogle steder, det gør Mikkel på den her, men... Hævnen er sød, min ven. Ja. Men jeg har haft nogle... Og så også nu. Altså, jeg har stadig den der sådan lidt kuldegys-ting over mig. At jeg ikke helt kan komme over det. Nå, men er vi på Trine nu, eller hvad? Mm. Vi kører Trine. Vi kører Trine. Nu er jeg på vej op af trappen. Nej, jeg tror faktisk, jeg går ned først. Jeg går faktisk ned først, fordi hernede på i kælderen, det er jo hernede, man faktisk mener, at det har været brændt hernede. Og jeg håber virkelig, at jeg kan komme i kontakt med Rita. Nu begynder jeg faktisk allerede. Og synes, det er ret scary her, fordi det er meget hernede, man observerer ting. Det er hernede, at folk har fornemmet, at man blev trykket.
at man blev skubbet til. Går vi ind her. Herinde er der sådan et kælderrum. Åh, oh, shit. Jeg blev bange, der var lige noget lyd. Jeg tror ikke lige, hvad herinde. Nu går vi lige herud. For herude, der er der et toilet. Jeg ved ikke, om I kan se noget. Kan I det? Der er sådan noget graffiti på væggene her. Og herover der er der sådan en masse bøjlestang med bøjler i. Og der er der faktisk nogen, der har oplevet, at bøjlerne er begyndt at bevæge sig. Og give lyde. Er der nogen hernede? Er der nogen? Er der nogen hernede i kælderen sammen med mig nu? Herovre på toilettet, jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvilket et af dem det er. Der har personalet her oplevet, at man blev puffet til herinde, når man gik herind, og begyndte jeg simpelthen at blive pisse bange. Fordi det er... Der var jeg. Det er rimelig creepy hernede. Og jeg ved ikke, om I kan se noget. Nu vender jeg lige igen. Om I kan se noget. Det er her, at man har oplevet at blive puffet til. Så nu prøver jeg lige at gå ind, selvom det er her toilettet. Se, hvor håndtaget er henne. Oh, fuck. Der skal jeg ikke lige ind lige nu. Jeg prøver igen. Er der nogen? Så prøver vi pigetoilettet. Det er ikke sjovt, det her. Det var bare døren, der gik. Der er ikke noget. Du er bare døren. Der er ikke noget. Nu prøver jeg lige at tage den her. Jeg har sådan en måler med, som kan måle, om der skulle være noget her. Er der nogen hernede sammen med mig? Kan I se den? Nej. Så giv udsving. Hvis der er nogen hernede ved mig, så giv lyd. Er der nogen hernede sammen med mig? Hvad med dig, Rita? Er du hernede sammen med mig? Jeg prøver lige at gå tilbage igen. Eller stiller lige kamera her. Jeg skal bare lige se her. Så vender jeg lige her. Sådan her. Sådan, så kan I lige se. Om I kan op og se noget bag ved mig. Hvis jeg nu går her. Er der nogen hernede sammen med mig? I kælderen? Eller kælderen, det er. Det er garderoben. Jeg går lige ind i det der frygtelige rum igen. Det var som om, jeg ikke lige helt havde lyst til at gå derind, men det gør jeg lige. Jeg kan lige prøve at tjekke her, om I kan se noget. Kan I se noget?
Hvis der er nogen hernede ved mig, så giv lyd. Det her rum herinde, det er bare ikke rart for manden. Jeg prøver lige at være sådan helt, helt stille. Er der nogen herinde? Er der nogen herinde sammen med mig? Er det dig, Rita? Kan I se noget? Er der nogen her sammen med mig? Det kan være, jeg skal gå op til køkkenet. Det er faktisk også et sted, hvor man har observeret en masse ting. Nu går jeg lige op her. Hvordan var det lige at komme op her? Ud her. Og så op til køkkenet. Jeg kalder lige Mikkel og Kasper og siger her. Ui! Nå, det var bare mig, der faldt. Åh, hvis jeg kan finde min... Jeg kan finde min, hvad hedder den der? Den hedder... Den her. Mikkel og Kasper! Ja? Jeg går lige op til, til køkkenet. Så... Så går jeg lige herop. Her i køkkenet. Hernede. Der er det faktisk sådan, at flere af dem, der arbejder her, de har observeret ting og sager inde i det køkken. Oh Christ, jeg blev bange. Oh, jeg skal længere op her. Ja, hvad er jeg? Trine, du skal lige forklare seerne, at den mand, de har set, det er Jesper, der sørger for, at der er Åh ja, jamen, det har I jo sagt, men det kan jeg jo godt sige nu. Der er en mand bag ved mig, som går med sådan et, han går med sådan et ja, kan man kan sige, sådan et link, så I kan følge med derhjemme. Signal, det er det hedder. Så nu går jeg op, jeg er jo på den gale vej. Det var simpelthen, jeg blev simpelthen så nervøs. Men nu går vi den her vej ind i køkkenet. Fuck, hvor er mørkt. Og herop i køkkenet, hen ad den her lange gang. Hvad fanden er det, der står der? Nej, det er bare en plante. Men i køkkenet, der har man altså hørt ting, set ting, set skygger. Jeg tror, det er herinde. Damn, her er mørkt. For huden, det er mørkt her. Jeg har simpelthen så mange ting med her, så jeg er nødt til at lige lægge det fra mig. Her. Ting, der står blinker. Men det var altså herop, at Rita, hun var og smørbrødets jomfru. Nu lægger jeg lige det her fra mig. Sådan her. Hun var smørbrøds jomfru. Hvad var det? Hvad fanden var det? Hvad var det? Det gav simpelthen sådan en vanvittig lyd herindefra. Åh oh shit, nu tænder der et eller andet der. Prøv at kigge ind i elevatoren og se, om der ligger noget til dig. Der er lys, der bimler og bamler herude. Elevatoren. Elevatoren.
Okay, her er et eller andet herinde. Jeg kan se et eller andet herinde. Åh, det er ghostboxen. Og de kan ikke høre, hvad jeg siger, fordi at jeg har ikke... Jeg er så nervøs, undskyld. Åh, shit. Det er ghostboxen. Her er den. Der var den. Jeg har jo ingen lys. Hvor film blev den af? Der. Sådan der. Det er ghostboxen. Hvad fanden da? Blev du forskrækket? Ja, men det er fordi, jeg fandt ghostboxen. Lad mig lige tage den her. Fordi så laver vi ghostbox session, Trine. Så laver vi ghostbox session? Ja. Okay. Og okay. Vi skal finde et sted, vi kan sætte dig. Ja. Åh, jeg blev forskrækket, manden, for satan. Skal jeg tage en stol? Ja, gør det. Hvor blev jeg forskrækket, mand. Nej. Men der var noget lys, der bimlede og bammede herude. Ja, hvis du sætter dig herovre. Ja. Okay. Her. Ja. Okay, så tager jeg lige walkie-talkien, hvis det er. Den skal jeg tage. Den tager du? Ja. Okay. Hvis du tager... Jeg tager den her. Ja, sådan der. Okay, så sætter jeg mig her. Og hvad så? Så skal jeg hjælpe dig med at tænde den. Ja, okay. Godt. Hej, jeg blev nervøs, mand. For satan, mand. Mit hjerte sidder helt op. Lad mig lige høre, hvordan den lyder. Ja. Hold lige kameraet. Ja. Og så peger lige på os. For pokker, Mikkel. Gør jeg det rigtigt? Ja, nu gør jeg. Sådan. Kan du høre noget? Okay. Jeg kan kun høre sådan nogle dæk. Perfekt. Okay. Kære Rita. Ja? Kære Rita, hvis du... Tænker, at vi kører den her ghostbox med, at både selvfølgelig, du spørger mig, men jeg sender spørgsmål videre fra seerne også. Det er pissefedt. Trine, hun sidder bag mig nu og er i gang. Du må gerne give lyd, hvis du er her. Godt, og I har rigtig god tid. Fedt. Hvis der er nogen her på det gamle Vennelbohus her i Hjørring, som har lyst til at tale med os, så kan I snakke nu. Fordi så kan Trine, som sidder her bagved, høre det igennem den her ghostbox. Og så kan hun høre din stemme. Er der nogen her? Hvordan døde du? Rita, er du til stede? Hvis I har nogle forslag derude, jer der ser med, til hvad jeg kan spørge om, så skriv det i kommentarfeltet, fordi så får jeg spørgsmålene. Så kan jeg stille dem videre, og Trine kan få svaret. Er der nogen her i køkkenet? Rita, smørbrødsjomfru, som døde i branden. Hej. Hej, siger du. Er det dig, Rita? Hvordan døde du? Det er mig. Kan jeg få et navn? Alene. Du er. Du er? Hvem er du? Okay, der var et eller andet, der sagde lyd her ved siden af mig. Hallo? Hallo? Og her, undskyld, jeg er lige oppe og kører lige nu, fordi der var et eller andet, der sagde en lyd lige her, som om der var noget, der gjorde sådan her. Var det dig, der lavede krasselyd? Nej, hvad? Nej, hvad? Folk vil gerne have, at I spørger Rita om, hvorfor hun ikke er gået over til den anden side. Hvorfor er du ikke gået over til den anden side, Rita? Hvad siger I?
Hvorfor er du ikke gået over til den anden side, Rita? Hvorfor er du stadig her på Vendelbohus? Jeg synes, jeg blev sagt brand, men... Brand! Hvordan var det at være i en brændende bygning? Var du meget bange, Rita? Hvor gammel er du, Rita? Hvor gammel er du? Kan du give mig en alder, Rita? Hvor gammel er du, Rita? Hej. Hej. Hallo? Er det en ny en? Hvad hedder du? Hvor gammel er du? Prøv at samle al din energi. Vi kan høre, hvad du siger. 17. For lang tid siden efterhånden satte vi en mindeplade op nede under scenen til dig, Rita. Blev du glad for det? Nej! Er det de sidste sekunder i dit liv, vi kan høre, hvor du kalder om hjælp og råber nej, fordi du kan se flammerne i dit liv? Bag ved dig! Bag ved mig? Kom! Bag ved mig? Eller bag ved dig? Er det herovre? Hjælp! Hjælp! Jeg hører den lyd. Rita, er det dig? Rita? Det tror jeg nok. Du er dejlig. Er der andre ånder til stede? Ud over Rita? En hel del. En hel del. Shit, en lyd, der kom derindefra. Undskyld, Trine, jeg råbte lidt højt der. Ja, jeg kunne høre dig. Jeg kunne høre noget herinde. Hvad sker der? Der var et eller andet brag. Jeg kan lige høre her. Derinde. Ja. Det er derinde, hvor de har set skygger gå. Ej, et brag. Hvad skete der? Hvad skete der? Ej, jeg har de vildeste kuldegysninger. De siger, de er inde på fryserne helt ind i det her rum. I fryseren? Jeg hørte et brag. Eller sådan en gunk. Ja, altså, de har set skygger gå herfra. Er her nogen? Inde i fryseren? Ja, for åndssvagt spørgsmål, men... Hallo? Hej. Morgen. Er jeg færdig med den der ghostbox? Nej, det ved jeg ikke. Prøv lige at tage den på igen, fordi den er god at kommunikere med. Den kører stadigvæk godt. Hvad? Hvad siger han? Gentag lige, Kasper. Hvad sagde du, Kasper? Jeg siger, der flyver orbs omkring hovederne på jer. Der er også flere seerne, der ser dem. Okay, men det er altså også et sted, hvor der skulle være ret meget gang i den. Nu sætter jeg mig lige ned med den der ghostbox. Hvis du sætter dig igen, Trine. Ja. Herover. Kan du lige prøve at skrue på en kanal, som en anden kanal, så jeg... Der kom det igen! Der kom det igen! For søren! Der hørte du det! Ja. Det ser som om den... Dum! Er der nogen herinde sammen med os? Nå, jeg tager lige det her på, Mikkel. Vil du ikke lige skrue? Vil du ikke lige skrue på den? Ja. Jeg skal lige være sikker på, hvis du lige lytter på. Du stik den til mit øre. Nå, det kan så jeg kan høre. Den kører ordentligt. Godt. Den kører ordentligt. Hvem er det, der laver lyde? Der laver bankelyd? Kan du gøre det en gang mere? Eller du kan sige noget til Trine, så kan hun høre dig.
I sagde, der var mange ånder her. Kan I give os nogle navne? Jeg synes, der bliver sagt hej, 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 og vi er fire, men jeg... Hvis I er fire ånder her, så giv os et tegn. Alle altså, fire. Altså, mit hjerte det går fuldstændig amok lige nu. Det. Alle fire, giv et tegn. Brug al jeres energi. Giv et sidste svirp her fra køkkenet. Kom så. Det er bare mig. Ja. Dig, der er bare dig. Kom så. Giv et brag, som du gjorde tidligere. Der var der et lille et. Det var flot. Der sagde duk et eller andet sted. Men der skal mere kraft på, kom venner. Herover. Kom så. Flyt på en ting. Der er gryder over det hele. Vælt en ting. Dum igen. Der! Yes! Hvad sker der? Hvad sker der? Jamen, det er braver. Det er braver derinde fra. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Der er lyd over det hele lige nu. Okay. Nu går jeg lige selv ned. Så går du ned. Ja. Så siger jeg lige farvel til Rita heroppe. Ja. Din walkie-talkie står her. Det er jo godt. Jeg vil gerne have Mikkel ud, så jeg kan være alene med Rita. Husk, du kan eventuelt tage en tur på kaldesystemet lige her til sidst. Og se, om du kan kalde på hende. Skal jeg kalde på Rita? Okay, måske bare se noget vildt. Sådan der, det var sådan, det var. Så vender vi lige kameraet. Måske bare lige se her. Der er sådan et kaldesystem heroppe. Ej, der er sådan noget, der står og blinker, men... Se heroppe. Så er det et gammeldags kaldesystem. Men jeg kan ikke rigtig se noget. Hallo? Hallo? Rita, er du her? Er du herinde, Rita? Kære Rita, det var simpelthen så forfærdeligt, det der skete med dig, at du mistede livet her på Hotel du Nord, og havde hele dit liv foran dig, og så skulle du omkomme i sådan en forfærdelig brand, som smørbrødsjomfru. Hvis du er herinde sammen med mig, vil du så ikke give et tegn, en lyd, så står jeg helt stille, går herhen til kogepladerne, helt stille. En lille lyd eller en orb. Vi er med dig, Rita. Det er den her. Ui! Hørte I det? Shit. Kære Rita, nu skal du få fred fra mig. Ikke at du må gerne være her i aften. Du må gerne være her. Vi vil rigtig gerne være sammen med dig. Så hvis du har lyst til at komme mere ud, så bare kom. Kunne du bare med os? Nu går jeg ned til de andre. Vi så stille. Ja. Det er mørkt her, hva'? Her. Det kan være, hun også har været her, Rita. Men det er mest herinde i. Hvad var det, der sagde det? Hvad var det? Hørte I noget herinde, der blinkede og bippede? Er der nogen herinde? Op på kaldeapparatet.
gange ned ad den her mørke gang igen. Kan jeg vide, om det var den her, der var døren ud? Ja, det var det. Så. Røgen har også fundet herop, hva'? Godt nok underligt, der er lys over på det der toilet. Skal jeg bare lige se ud over balkongen herinde. Wow. Er der nogen? Kom du bare ned, Trine. Yes, jeg kommer nu. Yes. Nå, jeg er spændt på at høre. Altså nu, Latrine også, når hun kommer, men hvad skete der? Jeg kunne høre jer helt herned skrige og råbe. Det brager simpelthen. Det var en lyd, der kom inden for det tilstødende lokale, inden for fryserummet. Det lød som om, at der blev skubbet af en ting, eller en gryde, der blev dum, eller sådan et eller andet. Hold da kæft. Flere gange. Ja. Den første var markant den højeste. Ja, okay. Og jeg tror også, det lød som om, at kunne jeg i hvert fald se på kommentarsbordet, det virkede som om, at seerne kunne høre det. Fedt. Så højt har det været, tror jeg. Super fedt. Der kom også som om, at der var nogle krasselyde på et tidspunkt på de her klinker. Ja. Men ikke, jeg prøvede sådan ligesom på at gengive lyden, men det var altså ikke den rigtige lyd. Så det var ikke den, men det var sådan en krassende lyd. Så, Trine. Jamen, sikkerhed. Jamen, altså, det er køkken deroppe. Det er for voldsomt, simpelthen. Ja, det er altså, der er smæk på. Ja. Det var, der var bra overhovedet. Ja, ligesom jeg var på vej ud, så kommer der lyde om. Ja. Men jeg kunne jo se igen nu her, der var sådan en dør, der var på klem, hvor der igen strømmer lys ud, selvom sensorerne er lukket. Ja, det var mærkeligt. De der så oplevede I noget, mens jeg var væk? Sådan, ja, men, altså, kunne I se noget? Ja, men altså, du oplevede jo også selv, hvordan altså, de her brag, ikke også, ikke, der kom, hvor jeg reagerer ret voldsomt. Ja. Mit bedste bud på, det er. Altså, jeg reagerer faktisk mest på din reaktion, fordi. Det er jo klart, det er jo klart. Ja. Mit bud er på, at det var sådan en, der blev løftet og slået ned i bordet, eller sådan et eller andet. Nå. Den første gang, det kom, var det markant størst. Okay. Du fik en masse svar. Ja, altså, jeg synes, det der Ghostbox, det er, man får jo de der mærkelige, så skal man virkelig høre, hørte jeg det? Hørte jeg ja, det? Ja. Og nogle gange, så man tænker man, nej, var det det, jeg hørte? Så undlader man at sige noget. Men man er nødt til at sige hvert et ord, man hører. Ja. Og nogle ting giver mening, og andre ting gør ikke. Og jeg ved ikke, om der var overhovedet noget, der gav mening. Altså. Jo, det synes jeg faktisk nok. Men jeg skal helt til at sige, jeg sad jo og så med på skærmen her, og seerne så det også. Altså, det fløj om ørerne på hjemme orbs. Okay. Fedt. Der var virkelig store, fede, lækre orbs derop. Det så virkelig godt ud. Det føles også, som om der var det. Ja. Og hvad hedder det? Det gav nok mening, nogle af de ting, som du sagde, du fik i ørerne. Nogle af tingene kan jo også godt være en radiokanal, der lige siger et eller andet, ja, ikke også ikke, fordi vi kommer forbi ANR, eller et eller andet, ikke også ikke? Men jeg fornemmede ret meget en meget, meget lys stemme. Altså en meget, meget, og så var der sådan en mandestemme også, som var sådan lidt mere dreven og sådan noget, måske lidt, jeg kan ikke forklare det, men det er jo svært at sige, hvad det er. Altså, det er ikke til at sige. Altså, det er jo kun interessant, når man nærmest får svar på de spørgsmål, man stiller, som du ikke kan høre. Ja, lige præcis. Hvad hedder det? Vi skal have Mikkel ud på en mission. Skal jeg gå ud og gøre mig klar? Ja, vil du det, Mikkel? Den sidste solo-hunt, inden vi går ud på en stor fælles en. And you are going down. Du skal ned i kælderen, Mikkel. Ja, det skal jeg nemlig. Ja. Ja. Fordi jeg sagde nemlig, at jeg var i kælderen. Jeg kan lige helt sige, at der er altså et lag længere ned. Ja, det er der nemlig. Mikkel skal bogstaveligt talt ned under gulvbrædderne. Det skal han, ja. Prøv at høre her. Der er kommet et spørgsmål fra en af seerne, som spørger, om vi skal bruge vores SLS-kamera. Ja, det skal vi altså. Det skal vi. Ja. Vi kommer til at skal bruge SLS-kameraet i vores fælles hånd til sidst. Det har vi i hvert fald aftalt, at vi vil prøve at køre med. Altså, jeg er nødt til at godt, sige, når man er tre, fordi så er der. Ja, fordi der er en, der skal holde køre det. Og det er bare. Det er den fedeste gadget. Det synes det jeg virkelig. Det fedeste legetøj, vi har indtil videre. Ja. Vi går og drømmer, og hvis der kommer en sæson mere, så har vi allerede nogle ting i støbeskeen, men vi godt gad at skal ind. Og man kan jo sige, måske lige sige omkring sådan SLS-kamera og sådan nogle ting. Man kan jo købe det,
online. Det er bare at gå ind og søge på sådan nogle ghost huntings sider. Så kan man finde det derinde, og noget af det er vildt dyrt, og noget af det er ikke så dyrt. Men jeg tror, vi er klar til Mikkel. Ja, godt. Det tror jeg, vi er. Så går jeg min skæbne i møde, og jeg går nu ind i store sal. Oh, der er stole over det hele. Og jeg synes, det er så pisseuhyggeligt i dag. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg er helt op og skide, mand. Det kan godt være, at jeg har mange års erfaring i det her. Men når der lige pludselig er en grydelåg eller et eller andet, der løfter sig og laver et kæmpe brag, så er man altså, så rekreerer man til tidligere stadie og bliver en lille, lille bange dreng. Og nu skal jeg finde, hvor jeg kommer op på scenen. Jeg kan simpelthen ikke, jeg er nødt til at tage kameraet sådan her. Okay. Række 3, 2, 1, trappe. Au! Og den mand, I lige så der, det er jo Jesper, som er vores linkmand, der sørger for, at der kommer et signal ud til jer. Det er vilkårene, når vi laver live, men han er meget stille og gør ikke noget væsen af sig. Men han er også bange. Det kan jeg mærke. Og så ringer kirkeklokkerne. Ding, ding, ringer ind til min skæbne. Okay, jeg hørte en mærkelig kvindelyd der. Altså, om I hørte en stemme, der sagde et eller andet måske. Ah! Jamen, det lyder åndssvagt, men det lyder sådan. Og kirkeklokkerne, de ringer. Sådan der. Så er vi kommet ned i kælderen, og det er ret nederen her. Huha. Kommandobunker. Hvad står der? Med dansk ligskab. Jamen, det er dejligt. Det er super. Er der nogen hernede i kælderen? Under scenen? Så er jeg kommet ned for at dokumentere, om der er nogen hernede. Hov, det er jo slå førerkassen. Hallo, er der nogen? Ånder? Spøgelser her på Vendelbohus? Jeg er kommet for at bevise, at I eksisterer. Nu går jeg simpelthen på at se her, venner. Her er der sådan en halvdør, som er åben i bunden. Og her kan man komme neden under scenen. Altså, hernede under, der ligner det mest af alt sådan en ruin af gamle mursten. Der er sådan halmure, og det er møgbeskidt, fordi det er jo ikke sådan et sted, folk de kommer. Men gulvet her på Vellingbohus kan sinkes og løftes. Og der er et gammelt, gammelt system hernede. Hvis det går i stykker, så bliver jeg vel mast. Men skal vi ikke satse på, at vi ikke har udfordret skæbnen alt for meget med det her fredag den 13. og løften på blomster og hvad vi nu ellers har gjort? Nu vil jeg kravle dernede og derind. Jeg prøver lige at lyse derinde først med kameraet, så I kan se, hvad jeg skal ind i. Ej, hvor ser det nederen ud. Og se lige der. Og den meget opmærksomme seer
vil kunne kende den her mindeplade. For det er helt tilbage i en af de første sæsoner, da vi var her, der satte vi den her mindeplade op for Rita. Til minde om den unge kvinde, som omkom under branden på Hotel du Nord i 1957. Er der nogen? TV2 Nord 2016. Det vil være nogle år siden. Der kom lidt mere på hår på brystet. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Men Rita! Blev du glad for den mindeplade, vi satte op til dig? Så lav en lyd, hvis du er hernede. Sammen med mig. Jeg vil så gerne se dig. Og opleve dig. Jeg går nu dybere ind under. Au. Ah, det er... Ej, så må du se den der skumle stol, der bare står der. Alene. Her dybt nedenunder Vendelbohus. Der kan I se, hvordan gulvet det kan sænkes. Rita! Jeg sidder nu på gulvet hernede, og jeg har taget sådan nogle bevægelseskugler med. De kan blinke, hvis de bliver rørt ved. Og jeg lægger dem forskellige steder her på gulvet omkring mig. Så hvis... at der skulle komme nogen hernede sammen med mig. Så skal I bare røre ved de her dimser, der ligger og blinker nu. Så vil jeg kunne se det. Rita! Der er mega varmt hernede lige nu. Jeg har taget sådan en temperaturmåler med. Hvis jeg kan se noget. Sådan der. Og prøver jeg lige at lyse på mig selv. Okay, jeg har vist trykket på noget her. 30,9. Jeg skulle gerne være lidt varmere. 37,7. Det er perfekt. Jeg er ikke syg. Det viser også bare, at den lyser korrekt. At den måler korrekt. 37,7. Kropstemperatur. Og man siger jo, at spøgelser på en eller anden måde udsender kulde. Jeg har også hørt, at de kan selv udsende varme. Jeg har oplevet begge dele. Men jeg prøver lige. 28 grader. Åh, kæft, det er svært hernede. Prøv at se, om jeg kan ramme stolen. Åh, shit! Der er noget, der går på gulvet! Rita! Er det dig, der går derop? Nej, hvor er det uhyggeligt! Stop! Rita, stop! Oh. Rita! Jeg er kampsveder, jeg kan slet ikke være i det her. Sidst jeg var her på Vendelbohus, der undersøgte jeg op i salen, og der hørte jeg de samme skridt op i salen, og nu er de oven over hovedet på mig. Rita! Hvorfor skal du skræmpe så fucking meget? Rita, hvordan var det at være fanget i ilden? Ej, hvor det brager! Hvem er det? Hvem er det? Ej, nu stopper det!
Det her, det kan I også høre. Ej, nej, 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 nej. Stop, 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 stop. Ej, mor, jeg skal min walkie. Nej, jeg har ikke fået min, jeg har ikke fået min, jeg har ikke fået min walkie med. Ej, for helvede. Jeg har ikke fået min walkie med. Jeg kan ikke engang. Shit. Jeg er helt alene. Og det knager, og det brager, og der går en eller anden fucking død lige oven på hovedet på mig, mand. Rita. Rita. Fuh. Ej, stop. Stop. Jeg kan næsten ikke mere. Hvem er det? Ej, stop! Hvad fanden sker der? Hvis der er nogen, så hold lige en pause. Jeg skal lige have luft. Ah! Ej, men det er som om, der er noget, der kommer tættere og tættere på. Hvem er det? På her, folkens. I sidder derhjemme og hygger med slik og med chips og med et hyggeligt tæppe. Og Polly. Hvad sker der, mand? Hey, Mikkel. Ja. Det var bare fordi, jeg fik en tanke. Kan du huske, i den her sæson, der kommer nu, kan du huske, hvad du gjorde ude i Ødekirken med mig? Nej, det gør du ikke, det der. Nej, Kasper, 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 nej! Kasper, åh, Kasper! Og en stol for her. Og Mikkel? Ja? Jeg skal hilse dig fra seerne og sige, at det vrimler med orbs derinde. Skyd mig. Kasper? For helvede. Okay, prøv at høre. Det der. Det er en hævn for noget, I kommer til at se i løbet af sæsonen. Fordi, ja, okay. Jeg er med på, at jeg har været nederen over for Kasper, men det der. Der går noget rundt her, for fanden, Kasper! Okay, okay, okay. Åh, okay, okay. Træk vejret. Ja? Se, hvad det siger, at stålet derinde har rykket sig. Nej! Nej, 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 nej. Åh, jeg så den der op. Jeg så den med min egen øjne. Okay. Okay. Op igen. Okay, jeg der laver ops. Prøv at se, om I kan få stolen til at flytte sig. Kan du få stolen til at flytte sig? Åh, det bouncer med ops, mand. Jeg har også lagt de her kugler, du kan røre ved. Hvis du rører ved dem, så begynder de at lyse. Der står også en spand der, du kan røre ved. Eller, der var også en der lige der. Åh, ja, undskyld. Det var mig, der fik de der kugler til at ryste. Kan du flytte stolen eller vælte den, Beta? Hvis den stol, den flytter sig eller vælter, så hopper jeg bare op igennem gulvbrædderne. Så bliver der et Mikkel-formet hul i gulvet. Fordi jeg kan ikke komme ud af døren. Så der er kun én vej. Og det er den vej. Kan du rykke på stolen? Den er lige der. Prøv at samle al din energi. Og se efter, om du kan få stolen til at bevæge sig, eller måske noget andet.
hernede. Okay, jeg synes, jeg hørte et åndedræt. Er der et åndedræt herovre? Jeg ved ikke, hvordan man kan se et åndedræt. Det kan man selvfølgelig ikke. Men jeg synes, jeg hørte et derovre. Nu skal I virkelig være gode derude i stuerne og hjælpe mig hernede. Fordi det er ikke særlig sjovt lige nu. Kan du flytte på den der stol? Kan du flytte på stolen? Samle. Åh, fuck mig! Rita, du er dejlig. Okay. Kan du få den anden der ved siden af til at ryste måske? Og lyse? Eller en af de andre? Stolen. Nu kommer de der bevægelser igen deroppe på gulvet. Træk mig baglæns ind af fuglekassen, mand. Jeg er nødt til at lave sådan en åndedrætsøvelse, som om jeg er til fødsel. Jeg kan slet ikke. Min åndedræt sidder helt oppe i halsen. Rita, saml al din energi. Ej, nej, nej, det er derovre. Det er derovre. Det er oppe på gulvet. Det er deroppe. Og nu ryster den der igen, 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 igen. Rita. Rita. Hvad var det sidste, der gik igennem dit hoved, da flammeren de tog dig? Jeg håber fandme, du er død, da flammeren de endelig kom til dig. Hvis du ikke var død, da flammerne kom, så giv et tegn. Kan du give et tegn? Nu skal I holde godt øje. Hvis I ser et tegn, så må I skrive det i kommentarfeltet. Fordi lige nu, mine øjne de er ved at poppe ud af hovedet på mig. Giv et lille tegn. Hvad så? Må jeg komme ud? Jeg vil gerne ud. Er noget, du gerne vil sige inden? Jeg vil godt have lov til at sige undskyld. Vil du gerne? Den fik jeg ikke. Den skal jeg vil godt have lov til at sige mange gange undskyld. Jeg må lov med at komme ud. Jeg vil gerne lov til at komme mere ud. Hvad vil du gerne sige? Jeg vil gerne lov til at komme mere ud. Nej, nej, det er det andet. Det er det, jeg ikke hørte. Ja, det er undskyld. Nå, undskyld. Jeg vil godt have lov til at undskylde for ødekirken. Selvfølgelig, Mikkel. Kom. Ja. Jeg skal lige have noget grej med. Det ligger spredt. Jeg kan ikke samle mig om det her. Skal du have hjælp? Det går nok. Jeg tror godt, det går. Pas på dit hoved. Der. Og så har jeg nogle kugler, der ligger... Har du det hjælp? Nej, jeg kan ikke finde de sidste to kugler. Dem lå jeg herover. Der. Der. Og der. Ja. Et hul, du kunne have været røget. Er du sindssygt. Det skal jeg ikke tænke over. Nej. Nå, lad os gå op til Trine. Øj, det var godt. Ja, det bliver altså lige spændende at høre, hvad Mikkel han siger, når han kommer op, om hans underbukser skal skiftes. Jeg skal lige sige, at der er faktisk flere, der bliver ved med at spørge ad, om vi kommer rundt i landet. Og ikke som udgangspunkt, men man ved jo aldrig, om vi skulle kunne besøge nogle steder, der ligger lidt uden for TV2 Nord. Men jeg kan i hvert fald sige, at på fredag, der starter vores nye sæson. Og vi gør det på den måde, at vi sender to afsnit ad gangen, og så går der 14 dage, og så sender vi to nye afsnit osv. Og vi starter i Skørping. På Skørping Gamle
nedlagte tuberkulosehospital. Det er et spooky sted, kan jeg godt sige. Ja, der skete simpelthen så mange vilde ting. Man kalder det også fryseslottet, fordi det var der, man sendte patienter hen, når de skulle helbredes, og man mente altså, at frost, det var en del af helbredelsen. Og så går der altså 14 dage, så kommer vi til Uderup Øde Kirke. Goddag, goddag. Goddag. Og så senere, så kommer vi til Knivholt, vi kommer til en gammel bunker, og så kommer der faktisk også den her gang julespecial med nissehuer, risengrød og helt pivtøjet. Eller risengrød, det var det ikke. Mikkel, er du okay? Mikkel? Er der... Min hjerne, ja. Den ligger blæst ud over Vildebohusen nede i kælderen. For evigt vil der være et element af mig, der bare ligger splat ud. Ved du hvad, det tror jeg, vi skal samle op, inden vi forlader stedet. Tror du ikke det? Og det er lidt, du der er at bruge, det skal du da have med. Og så skal vi gå og samle sådan nogle små stumper op, det kan jeg godt love dig. Hvad skete der, Mikkel? Jamen, prøv at høre, det er... inden jeg kom. Ja, prøv at høre, det er så mange lag... Sæt dig ind til mikrofonen, så vi kan høre det. Ja. Ja. Der er så mange lag i det her, fordi jeg hører rigtig meget dernede. Mm. Jeg hører Rita, eller hvem det nu er, men jeg tror, det er Rita, der går på gulvet, og jeg ligger nedenunder. Orbs. Som var det snevær. Mm. Ikke også, ikke? Der er også beskidt dernede, som noget af det kan være støv. Ja. Og en af de ting, som folk, der ser med, de skal holde øje med orbs, det er, om den bevæger sig sådan meget støvet. Ikke også, ikke? Ja. Nogle ting, en rigtig god orb, den er for det gerne sådan lidt bestemt i sin måde at bevæge sig. Ja, den har sådan lidt en retning. Eller? Ja. Dog uden at være lige så hurtig som et insekt. Ja. Fordi det vil man ikke være i tvivl om, når man ser et insekt. Mm. Insekt kan I se øjeblikkeligt, hvad det er, fordi den har gerne sådan nogle vinger, der flaffer. Ja. En orb kan være lige fra en lille prik til sådan en stor kugle, og jeg synes, jeg så det hele. Det var også, vi kunne se på kommentarsbordet her, at folk skrev også bare op, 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 op. Og det var allerede, da du var på vej derned, men du havde glemt din radio. Ja, det for helvede. Så jeg havde ellers fortalt dig på vej derned, at jeg sagde, at du har gæster med dig hele vejen derned. Ja, ja. Og det var derfor, Kasper var nødt til at gå ned til dig jo. Ja, det gjorde jeg også, at jeg følte mig ekstra alene dernede. Fordi... Men jeg vil godt lige høre om noget, fordi du begynder. Jeg sidder heroppe, da du begynder at snakke om fodtrin første gang. Ja. Fordi det er klart, at på et tidspunkt, der kan du høre nogle fodtrin, og det må være mig. Ja, ja. Men jeg sidder her og kigger med, da du snakker fodtrin første gang. Og de er... Hvordan? Virkelig, altså, hvordan? Virkelig. Altså, hvordan? Jamen, ryg. Sådan nogle slæbende nogen, eller sådan, eller feminine nogen, eller hvad fornemmer du? Mandetungt eller kvinde? Jeg har faktisk lyst til at sige mandetungt. Okay. Men okay. Det er virkelig svært. Der findes også store piger. Ja, og lette mænd. Ja, så det kan vi ikke sætte nogen i bås med. Nej, nej. Men jeg får lyst til at sige, at det var maskulint. Okay. Men jeg kalder på Rita, og det er det, jeg får respons på, synes jeg, et eller andet sted. Mm. Kuglerne, de lyser. Ja, det var vildt. De det var vildt. Kuglerne lyser. De der rystebolde, vi har, som jeg lå ud, der var en af dem, der begyndte at lyse. Og så siger I, at folk sagde, at stolen har flyttet sig. Mm. Ja, der var den der stol blev lige pludselig et meget stort omdrejningspunkt. Nogle siger, at den synes, at den havde rykket sig, og så er der flere, der ligesom siger, at noget bevæger sig ved stolen. Mm. Og dine små kugler der, de er lyst. Mm. De er lyst, ja. Ja. De er lyst. Og, you motherfucker! Ja, men altså... Men altså, det er payback, den der, Mikkel. Sku. Fordi du, hvis man gør sådan nogle ting, så må man altså kunne æde den grød selv, man spytter i. Sådan det. Og den fik jeg da smidt lige i face, den der grød der. Og der er altså ikke nogen kære mor her. Nej, der er allerede startet lidt en... En fejde. En lille fejde. Ja. Det er sådan en kold krig, der kører. Ja. Skal vi ikke lige prøve at sætte ord på den fælles mission, vi skal ud på nu? For jeg har faktisk tænkt mig at tage SL. Hedder det ikke det? SLS. Jeg lærer det aldrig. SLS-kamera med. SLS-kamera med derned. Som er det, der kan registrere menneskelige former. Ja, fordi det er altså mit yndlingsgadget. Ja, og så tænker jeg, at vi skal prøve at gå ind og i store sal og sætte ild i lortet. Altså som om... Genskab branden. Vi genskaber branden med røg, og det er derfor, der er lidt røget her. Det er fordi, vi har været nødt til lige at skulle teste, om det her det virker. Og det virker. Ja, det gør det. Og så kan vi lave noget ballade derinde, som om, at nu
vi genskaber selv situationen. Det kan være, at vi kan få Rita til at reagere og blive bange. Jeg tror faktisk også, at jeg vil prøve at gå op til på scenen og så synge en lille smule for Rita. Bare lige for at se, om der... Skal vi starte blidt ud så? Synge lidt for Rita? Det kunne vi godt. Og så sæt... Og så brænder vi lortet ned. Sætter vi så brænder vi lortet ned. Ja. Ej, det er ikke særlig pænt. Jeg synes, I skal gå derind. Ja. Og så tage jeres ting med. Ja. Men skal du kan med? Du klare det, Mikkel? Ja, jeg er godt rystet, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg skal bare lige svare på et sidste spørgsmål her, mens I lige går ind. Hvad er det mest uhyggelige, I har oplevet, er der en, der skriver her, Mikkel Hollænder Pedersen? Altså, jeg synes, det mest uhyggelige, jeg har oplevet, det var, jeg skulle sidde foran et sådan et hul. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor det var henne, men jeg fornemmede simpelthen, der var sådan en energi, der ligesom ville have mig med ind i hullet. Det var simpelthen så helt vildt ubehageligt. Altså, nu skal jeg ikke svare på de andres vegne. Men altså, nu skal vi ind og lave en kæmpe fælles mission. Vi skal prøve at skabe den her brand, fordi det var jo her, at det brændte i 1957. Ganske forfærdeligt, hvor Rita, hun jo selvfølgelig desværre omkom. Så det skal vi lige ind og se, om vi kan allerede se, at der er laserlys og det hele. Jeg tror faktisk, at vi kan stille om til dem nu. Sådan. Vi har nu fyldt store sal med røg, og så har vi sat laserlys op. Og det er altså ikke fordi, vi skal til at rave og danse techno og fyre den af, men det er faktisk for, at man siger, at laserlyset rent faktisk, hvis der er en ånd, så vil der ske det samme i laserlyset, som når du kigger på en varm dag på vejen, på asfalten, så er det som om, der kommer sådan noget bølger, der forstyrrer. Det samme siger man, at hvis en ånd går igennem laserlyset, så vil man kunne se det på laserlyset, at det giver en eller anden form for bevægelse. Og her er det fedt, at vi er rigtig mange øjne, fordi det er her, I virkelig skal bruge dem og spille ind med jeres observationer. Stine er nu også kommet herind. Yes, jeg har det her kamera med. Ja, SLS-kameraet, ja. Som kan registrere menneskelige skikkelser. Ja. Og sætte dem i... så laver du sådan nogle tændstiksmænd. Du kan nok lige prøve at filme, mens jeg gør det ved Kasper. Kan du det? Ja. Se, han kalibrerer der. Kan man se det, Mikkel? Ja, det kan man. Jeg skal lige herover på den anden side, tror jeg. Ja. Ja. Ja, men nu lige nu forsvandt de der tændstiks. Ja. Den kalibrerer. En gang skal man så lidt væk og lidt tæt på igen. Men det virker. Vi har set det. Ja, gjorde den ikke lige. Men prøv lige at stå stille, Kasper. Nå. Ja, men det virker. Det er lidt sjovt. Det ved vi. Jeg tænker faktisk, nu vi er her, I er jo stoppet lige ude for række 13. What? Ja, det er super. Og jeg står ved sæde 13. Kunne det ikke være sjovt at prøve at lægge de der lysdioder? På den, for at se, om de ikke slapper lidt af. Så det, se nu. Ja, nu er de der. Ja, nu kan du se tracking. Ja. Det er lidt svært at se igen her, men de er der. Er det? Ja, der er noget genskær og sådan noget. Men det skal nok fungere. Og lyskuglen der, den fungerer. Skal vi har 4 kugler mere at gøre med. Nej, 3 kugler mere. Skal vi ikke bare... prøve at placere dem rundt omkring her. Jeg skal lige sige, at jeg har ikke noget lyd på, så det er derfor, jeg går så tæt på Mikkel og Kasper. Men jeg skal lige gerne lige op og synge lidt. Ja. Hvad er det? Ja, op på scenen med dig. Jeg skal nok følge med. Hvis der er nogen herinde i salen, i store sal, på Vendelbohus, så gamle, gamle scene, hvor der er... Hvad? Hvad sker der? Ja. Den tracker noget nu. I kan se det lige der. Prøv at pege med fingeren, Trine. På skærmen. Og der forsvandt den igen. Ja. Men der stod noget hernede. Er der nogen her? Så du det, Mikkel? Ja, jeg så det. Kameraet så det også godt. Så folk har set det ude i stuerne. Hvis der er nogen herinde. Rita! Vi skal ikke råbe af hende. Eller andre ånder.
give et tegn for nogle af de der lysende kugler til at lyse. Trine, skal jeg tage SLS-kameraet, mens du står der? Ja. Godt. Syn. Kan man høre det? Det kan man sagtens, når du synger, så kan man sagtens høre det. Og her er rimpotten også, den står nede for hendes fødder her. Kan du huske teksten, Kasper? Trine, tager du? Ja. Der fløj en orb igennem dit hoved, Trine. Fløj. Fum. Og så igennem dit ansigt og ud på den anden side. Syng. Nu går jeg lige ud, som om jeg skal starte. Ja. Så kommer jeg ind. Hvis du så byder velkommen til mig, Kasper. Mhm. Der bliver ringet ind nu til forestilling. Velkommen til Trine! Oh ja. Rita, du ram mig nu. Hvad du et eller andet med sige? Så Rita, nu har ramt mig nu, og jeg ved slet ikke hvad. Hvad mit hjerte, jeg kan ikke tekste. Vi synger vi omkvædet. Ja. Rita, Rita, du... mit hjerte banker kun for dig. Og hvis du ikke vil have mig, er du alligevel min. Er det sådan, den er? Mm. Rita, du er dejlig, for evigt min. Ja, og så videre, så videre. Hvis der... du ikke vil have mig, er jeg din alligevel, Rita. Rita, hvis du er herinde, så er det nu, du skal give et tegn. Der er sådan en lille ting, der lyser på scenen. Hvis du rører ved den, så vil den bimle og bamle, så vi kan registrere det og høre det. Du kan også røre ved nogle af de kugler, der ligger på nogle af sæderne rundt i salen. Vi vil også kunne se dig i laserlys. Du kan vise dig i fuld skikkelse. Vi vil så gerne opleve dig og fortælle din historie til alle dem, der ser med. Hvad var det? Var det den der? Bip. Nej, det var ikke den. Det var ikke den? Der var et bip. Der var et bip. Men det må være noget elektronisk af et eller andet udstyr. Ja. Rita! Brændte du levende? Eller var du død, da flammerne kom til dig? Det håber jeg. Er der sådan en... Sådan musik? Sådan en ja. Som om det bliver... Det kunne godt være langt fra nogen sagde. Jeg har ikke styr på, hvad klokken er. Om det er en kirkeklokke, der ringer. Nej, hvorfor skulle der være det nu? Nej, det vil jeg også sige, det var sent. For det lyder musisk. Ja. Det lyder som om, du bliver spillet musik. Skal vi være helt stille? Skru op for jeres fjernsyn, så visker vi, fordi det er meget lavt. Der var baslyd. Skru lidt op for fjernsynet igen, for at se, vi snakker snart højt igen. Rita! Vi er dine venner. Vi er her for at dokumentere, at du er her. Eller er der en anden? Stedet her har været her i rigtig mange år.
Så der kan sagtens være andre... Det var det igen, det der. Hørte I det? Ja, jeg hørte det godt. Det kan altså godt være noget teknisk udstyr. Ja, det må være noget teknisk udstyr, ja. Men det der musiske lyd der, det er lidt specielt. Spiller der en gammel forestilling herinde lige nu? Skal vi brænde lortet ned? Ja, det synes jeg. Skal vi ikke brænde lortet ned? Det bliver uden mig, som ufælde. Kan vi... Okay. Der er godt med røg herinde lige nu. Der er laserlys. Den er den døde fuldstændig. Ja, den tædede sig også før. Er I klar på, at vi begynder at råbe og skabe lidt panik? Ja. Hvis vi siger, at vi laver 10 sekunders panik, så holder vi helt kæft bagefter og lytter og kigger. Ja. 3, 2, 1. Nu! Det brænder! Det brænder! Pas på! Rita, ud! Du skal ud! Alle mand! Alle mand ud! Det brænder! Det brænder! Det brænder på Hotel Dino! Kom ud! Hvis der er nogen, så er det ud! Stille. Jeg så en vild orb op på balkongen. Jeg ved ikke, om I så den, men der var en lysende plet, som ikke så ud til at stamme fra et laserlys. Kan du gøre det igen? Mikkel? Ja? Prøv lige at filme op i hjørnet der. Det er hjørnet, lige derop. Hvad for hjørnet? Det er hjørnet heroppe. Din kongesiden? Ja. Er der, står der noget der? Er vi på balkonen? Ja, lige op over os. Trine, prøv at se en hvid, ligesom hvidt. Gud, ja. Kan du se, hvad jeg mener? Ja, ja, ja. Men jeg ved ikke, om der... Jeg kan ikke huske, om der står noget der. Står hvad? Åh, oh, for satan. Nogen eller noget. Lige der. Lige foran mig. Lige der. Er der noget der, du kan... Altså, er der står der en... En lampe. Der er en lampe. Tror jeg. Nej, ikke den, der lyser ud, men... Nej, til højre for den. Ja. Der kan jeg også se en hvid, rund skikkelse. Den. Jamen, er det lampen? Det tror jeg, det er. Okay. Jeg prøver lige at kravle op på en stol. Kom lidt tættere på. Det ligner, at det er noget lampeværk. Jeg kan ikke se det med mine egne øjne. Jeg tror, det er en væglampe. Okay, godt. Så den er debunket. Det brænder! Det brænder! Det brænder på Vennelbohus! Kom ud! Alle mand ud! Rita, du skal ud, ellers så bliver du kogt! Kig i laserlyset, folkens. Kig i laserlyset. Det er vores linkmand Jesper, der står dernede. Det er ikke et spøgelse. Jeg rykker lige rimpotten. Ja. Så det er mig. Hvis der er nogen herinde, hvilken som helst, Rita eller andre gamle ånder for Jøring, der har søgt imod Vennelbohus. Okay. Ja? Ja. Hvad sker der? Der er en mand eller en kvinde herovre. Jeg skal bare lige... nu lige snart I kommer, så er den væk, men jeg bare lige lidt at se derovre. Kan I se den grønne derovre? Ja. Bare lige vent lidt. Det er bare lige der. Lige der. Ja, ja, så er det godt. Ja. Ja. Okay. Der står simpelthen en her. Der, lige der. Ja, ja. Der står en i vingen her, venter på at komme ind på scenen. Ja, ja. Kan I se det? Der? Ja, ja. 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 Jeg havde bare sådan en fornemmelse af, at jeg skulle herover ad. Jeg ved ikke. Hvem er det, der står her? Men der står flere, fordi der var en over det derovre. Kan du give et tegn her ind i rummet på en eller anden måde? Så vi kan få bevis. Der! Ja, det flakker. Hå, den dør. Der dør den. Det er så vildt. Jeg bliver ved med at...
Der har den så fanget den. Kan I se det? Ja, ja, se der. Ja. Den har simpelthen fanget den på kameraet der. Øjeblik, jeg kommer lige tæt på. Der. Ja, der står den. Kan man se den? Ja. Står der nu? Oh! Hej, Mirai. Kan du vinke? Kan du række hånden op? Nu står og hopper lidt og væk. Det er inde bag tæppet her, ikke? Jamen, der, som om der står en og er klar til at gå på scenen, ikke? Jo. Men der var altså også en herovre i hjørnet. Ja. Jeg prøver lige at se, om jeg... Kan du prøve at få... Ja, altså, den er meget, meget tydelig. Ja, ja. Prøv at se, Mikkel. Og endda, prøv at se, det her, det er jo sådan nogle, det her, det er jo noget, sådan noget varme forskelle. Mm. Så I kan se herover, der, den danner jo en blå farve her. Ja, og hvad betyder det? Ja, det betyder højst sandsynligt, at der er koldt. Ah, Mikkel. Så det er en ekstra koldt. Og I kan se hovedet og arme og ben, det hele er meget tydeligt. Hovedet, hva? Kan du ikke lige gå om og mærke, Kasper? Det er så omvendt her, ikke? Ja. Nej, du er der rigtigt. Det er der. Du er der lige præcis der. Wow, nu går du ind foran det. Går du ind foran det? Er det koldt der, eller hvad? Nej, jeg kan ikke mærke nogen forskel som sådan. Jo, her. Herover begynder det. Her. Ja. Her er koldt. Men jeg kan ikke se mig, vel? Nej, jeg kan ikke se mig. Her er koldt, men ikke lige der, hvor den person... Er den der endnu? Ja. Vedkommende der endnu? Ja, ja. Du skal på scenen nu. Du har mod... Du skal ind og spille Macbeth. Macbeth? Åh nej, ikke det her Macbeth. Der fik du også sagt Macbeth. Åh nej, har du sagt det? Ja, jeg har også sagt det. Ej. Se! Åh! Oh. Det var herude. Åh, for satan, der var en scenekant. Au. Er du okay? Ja, jeg er okay. Jeg skøjter bare rundt i ting. Der var et tydeligt dunk, ja. Og det var, da vi sagde Macbeth. Macbeth! Er der nogen herinde, der ikke vil have, vi spiller Macbeth? Der hørte det igen. Lød faktisk, som om det var for noget, der gik på balkongen. Er der noget, der går derop? Nogen her, der ikke vil have, at vi spiller Macbeth? Må jeg lige sige, at det går fuldstændig mok ham herovre. Okay. Jeg vil ikke have noget, der går ned i knæ og alt muligt. Nej, er det rigtigt? Ja, men nu ved jeg ikke, om man kan se det mere nu. Det er jo bare lige om at fange det på det rigtige tidspunkt. Ånder på Vendelbohus. Det er nu, I skal samle al jeres energi. Det er nu, I har chancen for at vise, at det her teater er noget helt særligt. Det er nu, I skal samle al den energi og gøre en ting, så vi kan se, I er her. Flyt en stol. Lav et brag. Rør ved en af os. Skub til en. Hvad var det for en lyd? Det var sådan noget. Ja. Hørte du det, Trine? Mm. Det lyder, som om det kommer over for dig, ja. Mig? Ja. Ja, lige over for dig. Nej, nu skal jeg ikke sige sådan noget. Jamen, det er rigtigt. Sådan noget. Sagde det. Men var det, der lavede den lyd? Se, om der sidder nogen ude på stolerækkerne. Hvad? Se, om der sidder nogen ude på stolerækkerne. Det er også det, kan du røre ved mig, Rita? Hvor er den der rempot henne? Den der herovre. Eller hvilken som helst ånd. Prøv af mig på kinden. Det er simpelthen så vildt. Ja, det er hele tiden. Hvad var det? Det er min walkie. Det er walkie-talkie. Jeg have ghostboxen. Ghostboxen? Har I den med? Vil vi køre en ghostbox? Ja. Så tager I den her, så skal jeg hente den. Ja. Vi har 5 minutter. Ja, du har kameraet. Jeg henter. Den dør helt sådan. De plejer den, er sikkert. Nej. Jeg tror, der er nogen herinde, der ikke gider, at vi spiller Macbeth i aften. Okay. Der fløjs lige ind. Nej, det var, undskyld, det var laser. Jeg troede lige, det var orbs. Nej, det. Det var det ikke. Det var orbs. Eller slå, det var laser. Det var ikke orbs. Ja. Jeg er altså lige... Jeg sætter mig på 13... Jeg skal lige finde det. Og sæde 13. Ja.
Og så tænder jeg for ghostboxen om et øjeblik. Den kører. Kære ånder på Vendelbohus, det her er det sidste chance. Der var en kvindestemme. Jeg kunne ikke høre, hvad der blev sagt. Det er sidste chance for at give lyd fra jer her i aften. Og I kan snakke med Mikkel, der sidder dernede. Han kan høre jer, men han kan ikke høre mig. Er her nogen, så giv et tegn til Mikkel. Stille! Skal vi være stille? Der blev sagt stille med en hård, bydende stemme. Hvorfor skal vi være stille? Er det fordi, vi vil spille Macbeth? Der går nogen. Det var en kvinde, der sagde, at der går nogen. Hvor går der nogen? Går der nogen bag mig? Går der nogen bag Mikkel? Samme stemme, som måske muligvis sagde, ah! Eller, ah! Der var den igen. Hvorfor skal vi være stille? Må vi ikke spille Macbeth? Er du vred, fordi vi spiller Macbeth? Ja, tak. Trine, hun siger, at der er en mand op ved, hvor hun står heroppe. Hun kan se en på SLS-kameraet. Hvorfor skal vi være stille? Hvorfor må vi ikke sige noget? Er det fordi, vi spiller Macbeth? Vil du ikke have, at vi spiller Macbeth? Må vi ikke spille Macbeth? Jeg bliver ved med at sige Macbeth, indtil det giver en lyd. Ah, siger den. Ah. Nå. Jeg bliver ved med at sige Macbeth, indtil du gør noget andet. Du skal give en meget, meget høj lyd fra dig, eller gøre et eller andet, hvis ikke jeg skal stoppe med Macbeth. Ej, hvor har jeg noget i nakken lige nu. Det er mig, der taler. Mhm. Jeg kan mærke sådan en pustende ting-agtig kold duft, eller kold luft. Bare lige så vi ser, om der er nogen ved Mikkel. Hvis ikke du vil have, at vi er her, så skal du give lyd. Og jeg tror nemlig ikke, det er Rita, vi har gang i her. Stille! Ja, det bliver der sagt. Det er meget langt væk, at der er en, der siger stille. Du skal fortælle os, hvorfor vi skal være stille. Åh, det lød uhyggeligt, det der. Det var bare en brummende lyd, men den lød rigtig væmmelig. Du skal fortælle os, hvorfor vi skal være stille. Nu! Nu? Skal vi være stille nu? I morgen? I morgen er vi her ikke. Eller sådan noget i den retning. Morgen. I morgen er i morgen her. Eller morgen. I morgen er vi her ikke. Det er nu, du har chancen for at tale med os. Kom nu. Kom nu. Hey. Ja. Kuglen der, den blinker helt vildt. What? Lige foran os. Med Mikkel. Den blinker helt. Se her, folkens. Se her. Se lige der. Hold den op. Ja. Noget, du har fanget. Ja. Jeg har det varmt på min forside. Jeg har det koldt på min bagside. Det er mig, der taler. Ja. Så får kuglen til at blinke igen, Kasper. Nej, det er jo ikke mig, der kan få Nej, den til. Nej, men sig noget, for jeg kan ikke sige noget. Kan du få den kugle til at blinke igen? Åh, det er jeg, der laver sådan noget der. Ja, undskyld. Ja, det var en fejl. Der er lidt stille lige nu. Ja. Der kommer kun sådan noget. Der er ikke nogen snak. Og så var der så lige noget der, mens jeg talte. Prøv lige at få den der til at lyse igen. Jamen, det kan jeg jo ikke. Nå, sig, at den skal... Ja, nå, på den måde. Ja. Kan du ikke få den her kugle til at lyse igen?
så vi kan se, du er der. Der kommer nogen. Det var en kvindestemme. Ja. Jeg tror, der blev sagt, der kommer nogen, men det gik meget stærkt. Hvor kommer de henne? Men det er vildt med den der lampe der. Noget at fange, Kasper. Kæft, det der laser er irriterende nu. Det er godt, jeg ikke er gået til ravefester, det kan jeg sige mig ikke holde til. Mikkel? Mikkel? Prøv at komme ud. Hva? Tror du, Gør godt kan... Ja. Tror, vi skal tage småt til at... og runde af. Skal det tænde? Lys den her. Ja, der foran dig. Lys den der? Ja. Fedt. der var rigtig meget snak i starten i min øre. Ja. Af ting meget udefinerbare. Og så var der de ting, som jeg har sagt, der blev sagt. Som noget af det er noget tolkning. Fordi at det går stærkt. Og det er langt væk. Men det blev ved med at vende tilbage til det med, at vi skulle være stille. Ja, den var meget klar. Og der tænker jeg, det kan jeg ikke lade være med at tænke, at der er noget med, enten så larmer vi, fordi der er et teaterstykke, eller også så skal vi stoppe med at sige... Macbeth. Macbeth. Men det er ikke godt. Godt. Okay. Vi skal tilbage. Tilbage til basen. Og afslutte. Crazy shit. Ups. Jeg er første mand tilbage. Nu kommer Mikkel. Trine kommer lige om lidt. Og vi skal bare til at runde af her. Fra en fantastisk aften, synes jeg. Der kommer Trine. Trine, jeg flytter mig. Trine! Ja? Der sker det, når jeg får det der kamera i hånden, så kan jeg slet ikke lade det være. Altså, nej. Fordi jeg bliver helt fokuseret på det. Ja. Jeg synes, ja. Det har været en mega fed aften. Ja. Jeg synes, at det har været rigtig skræmmende. Men jeg synes også, det har været pissespændende. Mm. Og jeg synes bare, at den her form er så fed. Hvor vi har alle de her øjne med, der kan sidde ude i stuerne og hjælpe. Og venner jeg, der sidder derude og måske smågriner lidt og siger, hvor er de godt nok nogle pivskider. Prøv det selv. Der er masser af kirkegårde, og I kan gå en tur ud efter det her program, så prøv at gå ud alene og sætte sig ved grav nummer 13 eventuelt. Ja. I mørke. Men det, der også er fantastisk, det er at se, hvor mange forskellige steder folk sidder og kigger med ja. I aften, ikke? Fra hele landet. Hmm? Det må I egentlig gerne lige skrive i kommentaren alle sammen. Hvor er I henne? Hvor sidder I henne? Ja, hvor sidder I henne? Og kigger I med fra? Ja. Hvad hedder det? Det har været, det har vi sagt, det har været fantastisk. Men Mikkel, jeg vil godt lige følge op på det, du siger. Ja. Fordi der er nemlig noget ved det her live hunt, som er helt forfærdeligt fantastisk. Ja. Og det er jo, vi får jo også tit det her spørgsmål fra rigtig mange. Kan vi komme med på en hunt? Og det her, det er jo måden, hvorpå vi kan få flere tusind med på hånds. Ja. På den her måde. Det er fantastisk. Så det er ikke 6 øjne, men det er 2.000 øjne, der sidder aktivt og leder efter det, som vi alle sammen egentlig forsøger at få svaret på. Ikke? Ja, præcis. Er der nogen? Og jeg tror, der var nogen i aften her på Vennebohus. Ja. Det tror jeg også. Jeg skal lige sige, der er faktisk en seer, der har skrevet ind til os. Det er Leila, der skriver, hvad gør I for ikke at få noget med hjem? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, fordi det er vi faktisk i tvivl om, hvorvidt vi gør nogle gange. Altså, jeg har et lille trick. Specielt sådan aften i aften, det vil jeg gerne have lov til at indrømme over for jer, drenge. Ja. Når vi sætter Macbeth på spil, og når du flytter rosen, og det er fredag den 13. og sådan noget, så skal jeg lige, skal jeg lige slappe lidt af, inden jeg sover. Jeg har engang lært af en clairvoyant, at man skal lukke øjnene. Og så skal man forestille sig en stor hvid sky, der kommer ned fra himlen og omkredser ind. Og det er sådan en dejlig bamsesky, skal man visualisere sig for sig. Mm. Som ligesom trænger ind i en, i alle kroge af en, og letter igen. Okay. Og det skulle efter sigende træk, hvis der er noget med sig, ud igen, så du ikke trækker noget med hjem. Men jeg vil faktisk sige, at det virker, kan seerne godt glæde sig til, fordi der kommer jo et afsnit senere i den her sæson,
hvor at hvor vi var ude i en gammel bunker. Ja. Og meget tydet på, at der var foregået mere i den bunker end bare gamle tyskere. Ja. Der var noget mere ondt på spil. Ja. Og der havde vi en klærvoyant med. Ja. Og der blev vi faktisk renset. Hjalp os med at blive renset efter det. Og det var sådan en af dem, hvor jeg tænkte, ja, det vil jeg faktisk godt. Ja, det vil jeg faktisk meget gerne. Jeg kan godt jeg kan bestille to rensninger, tak. En til hver ende. Til mig. Fordi at det, ja, det kan vi godt tease for. Det, der bliver sagt, det er, at der har foregået noget ondt. Og ikke under krigen, men efter krigen i den her bunker. Så der er nogen, der har lavet et eller andet inde. Ja. Og vi vil ikke komme længere ind på, hvordan... Nej, det skal I have lov at se. Ja, det skal I se. Men der er foregået noget rigtig, rigtig vemmeligt i den her bunker, som har efterladt nogle energier, og vi kunne freaking mærke dem. Og høre det. Og høre det. Og det kommer I også til at kunne, fordi det var meget højt. Jamen altså, nå, nok om det. Altså, det hvad hedder det... Hvad har det været mest skræmmende i aften? Det mest skræmmende i aften, synes jeg, var at høre en gå på, på gulvet over mig. Mm. Og den gryde, eller hvad det var, dengang vi var oppe i køkkenet, der rørte ved sig. Ah. Det var super skræmmende. Var det en gryde? Jeg ved det ikke. Det er mig, der forsøger. Nej, det var, fordi der er en af dem, der arbejder her, der nævner noget om en gryde. Så. Det lød som en gryde. Det lød som om, at der blev løftet en gryde sådan her og slået i bordet. Aha. Okay. Hvad for dig, Kasper? Hvad har været mest skræmmende? Jamen, jeg vil sige, mest skræmmende har jo nok været at se jer to. Os to? I det hele taget? Altså, i det hele taget, ja, der bliver talt med vange, der vil møde ind i dag. Nej, det er I, jeg har oplevet. Men jeg havde lige den der, jeg kunne godt mærke, da jeg startede det derinde, det der, hvor jeg sådan tænkte, nå, der er sådan egentlig meget stille. Og så begyndte de der dunk at komme, og så begyndte den der følelse af, at jeg tænkte lidt, der er noget, der begynder at røre på sig herinde på Vendelbohus. Ja. Og det synes jeg også, det har gjort. Og vi har jo også alle jer fantastiske seere derude, jeres ord for det, fordi I har jo set alt lige fra skygger til orbs og lysglimt, og jeg ved ikke hvad, og hørt ting. Ja. Og det kan også være, at vi skal spørge jer seere, hvad var det mest skræmmende for jer i dag? Skriv det i kommentaren. Ja, hvad var det mest skræmmende for dig? Jamen, faktisk vil jeg sige, at det var egentlig ikke noget, jeg oplevede selv, men det har jeg faktisk ikke engang fået fortalt jer. Men da jeg skulle ned og tage i de der toiletter, man siger jo, der er noget nede ved de der toiletter, nede i garderoberne, der følte jeg simpelthen, den var så tung, jeg kunne nærmest ikke få døren om ind til herretoilettet. Ja. Og nu ved jeg ikke, om det er, fordi det er sådan, for jeg har aldrig været der før. Så glemmer jeg da lige en ting. Jeg glemmer da også mit eget toilet deroppe. Ja, det skulle jeg lige til at nævne. Det er bare, fordi det er så langt siden. Ja. Prøv at høre her. Tiden, den er ved at regne ud for os her. Vi har ikke mere tid at give af. Så herfra, der vil vi bare sige tusind tak alle sammen, fordi I kigger med. Det betyder virkelig alverden, altså, at I gør det. Altså uden jer er der ikke nogen livehånds. Nej. Sådan er det bare. Og uden jer er der ikke nogen, er der nogen. Ja. Så Mikkel og Trine, tusind tak for en fantastisk aften til jer. Det har været et fantastisk selskab. Både med jer, men også med Rita og med alle jer derude. Og vi håber, I vil se med på den sæson, der starter nu. Næste fredag, så er vi på skærmen igen. Ja, så er vi på skærmen igen. Og det fortsætter helt til jul. Ja. Ja. Med julespecial. Yeah. Så tusind tak for i aften alle sammen. Pas godt på hinanden derude. Hej.